Mit navn er Therese, og jeg er 14 år gammel. Det her er min pony Ginger, og han er 21. Jeg startede med at ride ham, som bare sådan ride ham for hans ejer i lidt tid. Men så endte vi med at købe ham, fordi at hans ejer ikke kunne ride ham mere, fordi hun gik for ponygrænsen. Og så fik jeg ham så. Ja, altså jeg synes, der er meget forskel, fordi at jeg har jo ændret mig meget i min ridning. Fordi at jeg er blevet større, og ja, jeg kan mere kontrollere ham, når man er lidt ældre. En af mine bedste oplevelser, det var, da jeg vandt klubmesterskabet på ham i år 2021, og så igen i år 2022. Vi kan bedst lide at ride dressur sammen. Vi kan også godt lide at springe lidt, men jeg er ikke så god til det, og han er ret tit bange for springene, så dressur er det, vi bedst kan lide. Jeg har ikke rigtig sådan nogen drømme, altså sådan udover bare ride dressur på ham og kom lidt. Jeg rider LA4 nu. Jeg vil gerne måske op og ride LA6, hvis jeg kan det, inden at jeg ikke kan ride ham mere.